Claus Meyers sofa lige nu. Jeg vil have ret til selv at vælge. Hej, jeg hedder Abdel, og jeg er formand for Liberal Alliance. Skatten på arbejde skal ned på maks 40%. Alle skal bidrage til samfundet. Vi skal i gang i Danmarks vækst igen, så vi kan blive et rigt samfund. Vi vil have mere personlig frihed. Det er det bedste valg for mig. Tak. Jeg slår jer ihjel.